Hvad tænker du? Ja. Det er jo fedt. Halløj venner og veninder. Det er enormt lang tid siden, I har hørt noget til mig. Det sidste, I hørte til mig, det var min mærkelige april snart. Som egentlig gik specielt godt, så derfor så tog jeg ned igen. Jeg har haft pisse travlt her for tiden. Vi er ude i de sidste måneder på efterskole, og man skal nyde tiden der, og lige om der er hele forbi, og ditten og datten og ditten og datten. Jeg skal sådan egentlig i den her video lave en såkaldt chit-chat-ting, hvor jeg lægger makeup og snakker. Det er ikke fordi, I skal lægge mærke til makeup overhovedet, så jeg kommer ikke til at lave tutorial eller noget som helst, fordi det er jeg ikke til. Jeg vil egentlig bare lige snakke lidt med jer. Jeg tænkte, det blev lidt sjovere, hvis nu sad og lavede noget andet frem for bare at snakke, fordi det kan godt blive lidt kedeligt og langt i længden, og det gider vi ikke. Og fortæl jer om Pernilles blive menneskelige rutine. Og jeg havde egentlig planer, at jeg skulle sætte mit hår op, men jeg kommer bare til at ligne et fucking æg, hvis jeg sætter mit hår op, og det gider jeg egentlig ikke. Always an egg. Fuck det. Lige nu har vi påskeferie, og det næste grund til, at jeg faktisk har tid til at filme det, fordi jeg ikke skal noget. Jeg kan simpelthen ikke finde noget her nu. Det er da irriterende. Jeg kommer ikke til at fortælle jer, hvad produkterne hedder og sådan noget. Du må ikke spørge mig i kommentarerne, hvis det er nødvendigt. Jeg gør det her uden spejl, det bliver fandme jo. Anyways, jeg har haft pisse travlt med alting. På skolen og herhjemme og alt muligt. Og derfor så har kanalen også blevet sådan lidt forsømt på det grove. Så jeg har haft nogle tanker omkring, om jeg skulle fortsætte på YouTube, om jeg skulle lade være med at fortsætte på YouTube og så videre. Fordi som mange af jer måske har bemærket, så kommer der sgu ikke så meget på kanalen længere, som der har gjort. Og der er ikke så meget, hvad kan vi sige, energi i mine videoer, som der har været. Jeg kan ikke helt forklare, hvad det er, jeg vil ud i at sige til jer lige nu, men mine videoer og mig har bare ændret sig rigtig meget fra for eksempel i sommerferien, hvor jeg jo sidst lavede rigtige videoer, hvis man kan sige det sådan. Ja. Og det siger man jo sker på et efterskoleår. Der ændrer man sig bare utrolig meget, og det kan jeg også godt blande på mig selv. At jeg har ændret mig utrolig meget. Jeg kan ikke finde en fucking farve, jeg skal bruge. Det var da irriterende. Nå, og jeg er sådan en lille smule op at køre. Og jeg har simpelthen også fundet sådan et vildt genialt spil på min telefon, by the way. Det synes jeg måske også lige skal høre noget om. Det er sådan virkelig mærkeligt, og man kan, altså det er ikke et spil, du skal sidde og spille i toget. Man må bare sige det sådan, fordi så kommer folk bare til at kigge virkelig mærkeligt på dig. Og mine øjenbryn, de lever sgu da sit eget liv resten af min hud, min krop lever sit eget liv lige for tiden. Jeg tænker på ingen måde over, hvad jeg spiser. Jeg tænker på ingen måde over, at det er snart sommer. Jeg tænker på ingen måde over, hvor meget jeg sover. Det har ingen betydning i mit liv for tiden. Eller det burde det nok ikke, men det har det bare ikke. Men ja, som sagt, jeg har haft tanker om YouTube. Og skal jeg fortsætte? Hvad gør jeg, når jeg kommer hjem fra efterskole og sådan noget? By the way, jeg er blevet optaget på gymnasiet. Så særligt jeg der spurgt, hvad jeg skal næste år. Det kan I så lige høre nu. Jeg skal gå på STX. Det er sådan det almindelige gymnasium. Fordi det virkede bare mega fedt. Jeg har faktisk altid tænkt, at jeg skulle på handelsskolen, altså HHX. Det har sådan rimelig meget ændret tankegang om i forhold til, efter jeg har været på brobygning på HHX. Fordi det var overhovedet ikke mig alligevel. Så nu har jeg sådan søgt ind på STX, og jeg så er også kommet ind, så det er helt vildt nice. Og jeg glæder mig mega meget. Altså, jeg kan lige så godt sige, at de sidste par måneder her på efterskolen, det har bare været sådan lidt, det skal bare overstås på en eller anden måde. Altså, man skulle ikke tro det, men man kan godt blive skoletræt af efterskole også. Det er normalt noget, man kommer herom sådan i folkeskole og sådan noget. Og gymnasier. Normale skoler, men hvad skal vi kalde det? Jeg vil også sige, at jeg skulle også blive en lille smule skoletræt på efterskolen. Ja, det er sådan lidt. Jeg vil sige, inden jeg startede på efterskole, der havde jeg jo rigtig mange planer om at skulle lave videoer på efterskolen og sådan noget. Og mange ting kan bare ændre sig, når man så kommer hen til det sted, hvor man skal hen. Det er også derfor, at der ikke er kommet specielt mange efterskolevlogs og efterskolevideoer og sådan noget. Jeg tror måske max, jeg har 3 videoer fra selve efterskolen. Og det er simpelthen fordi, jeg kan ikke forklare det. Jeg føler mig bare ikke tilpas med, at jeg skal lave videoer på efterskolen. Putter bare lige noget fucking sol i ansigtet, når nogen der ikke kan finde ud af at være sol i Danmark. Det her, det er sådan det, jeg plejer at ligge, hvis jeg nu skal ind til Aarhus. Nu ligger min efterskole rimelig tæt på Aarhus. Hvis man tager ind til byen, vi gør sådan alt for tit. Når jeg gør alt for tit. I vil ikke vide, hvor mange penge jeg har brugt på efterskole. Hold kæft, man, det er meget. Det er bare sådan, man tænker, fuck, du har haft mange penge til rådighed, og så har du bare brugt dem på hvad? Mad og nudler og kage og drikke og alt muligt mærkeligt. Altså virkelig, what the fuck. Okay, jeg kan ikke finde ud af det her. Jeg har også lige fundet ud af, at man må ikke bande på YouTube-videoer mere. Fordi så bliver det sgu altid nu. Jeg har allerede failed so much. Hvis I så min april, Lars, snakkede jeg faktisk rimelig ærligt ud fra hjertet af. Selvom det virkede virkelig useriøst, og det var fordi, jeg kunne komme ind til sådan om, okay, det her er 1. april, og det er jo egentlig ikke så for sjov og sådan noget. Men mere og mere, så begyndte jeg at sidde og sige det, jeg sådan rimelig meget tænkt, men så begyndte jeg bare at grine, fordi jeg har ikke lyst til at høre mig selv sige de ord, jeg sad og sagde. Og så er det sådan lidt, jeg ved ikke, om nogen af jer har det på samme måde, men man bruger sådan sit grin som sit forsvar. Det gør jeg tit, hvis der er noget, jeg synes, der er vildt ubehageligt, så begynder jeg bare at grine. Og det er nogle gange rimelig upassende. Især til sådan, hvad kan man kalde det, begravelser og fremlæggelser og sådan noget, så skal man ikke bare begynde at grine. Og nu har jeg sat mit hår sådan her, fordi det ved jeg ikke. Følte jeg lige før eller noget, I don't know. By the way, jeg har ændret min, hvad hedder det, Instagram. Den hedder nu Havbjerg med 3 G'er til sidst. Det er fordi, min Instagram har sgu ikke noget tema.
Den er bare sådan lidt... lidt random. Nå, hvad har jeg ellers lavet? Hvad har jeg been up to, eller man siger? Jeg har været på Fyn og set en super, super sød veninde derovre. Jeg ved ikke, om I ved det, men jeg har faktisk vildt mange sådan long distance friendships. Hvad man siger? Lange distance venskaber. Det kan nogle gange kan være pisse svært, fordi... Man kan sgu ikke lige sige, ej, kommer du ikke lige over? Fordi hvis den ene bor på Fyn, og den anden bor i Jylland, det bliver sådan lidt... Det gør sådan noget, det er faktisk allermest ved at skal slutte på efterskolen, det er, at man mister kontakt til dem, man sådan har gået med i løbet af et helt år. Nu er vi en meget lille efterskole, vil jeg sige. Jeg ved, der er mange, der er sådan rigtig mange elever og sådan noget, men vi er nede på at være 100 på min efterskole nu. Og det synes jeg er alt, alt for lidt, men altså, det er bare min mening. Jeg tror bare, jeg har brug for mange flere mennesker i forhold til sådan... Det ved jeg ikke. Jeg synes, 100 er rigtig lidt på en efterskole. Nå jo, jeg har slet ikke fortalt jer, hvad der ellers er sket. Der er sket alt muligt pis i mit liv på det sidste. Jeg har sgu været lidt nede i kulkælderen et par gange. Men det går så derfor, at så skal man jo selvfølgelig ikke sidde og lave videoer, fordi så trækker du flere med ned i kulkælderen, og du bliver sådan helt... Fordi ens humør, det smitter jo. Og det har man jo ikke lyst til på kamera, vel? En happy Nille, ligesom jeg er jo nu. Jeg er også sådan helt op at køre. Jeg vil selv sige, jeg virker som hende der var i mine videoer, før jeg tog på efterskole. Jeg ved ikke, om det er bare sådan mig, der har fejlbedømt det totalt meget, eller nu. Når vi har snakket galler på efterskolen, og det hele, det er bare ved at være slutstart, og det er sådan lidt mærkeligt at tænke på, at året er gået så hurtigt. Og lige nu sidder jeg og snakker om efterskoleopholdet, som om jeg er stoppet, og jeg er færdig og sådan noget. Det er jeg ikke endnu. Der er lige 2-3 måneder endnu, tror jeg nok. Jeg ved ikke, om vi vil have nogle flere efterskolevlogs her fra det sidste stykke tid på efterskolen, når nu I har fået nogle fra starten af året, for så er der ligesom ikke rigtig noget at sammenligne med, hvis I forstår, hvad jeg mener. Og jeg er også lige kommet hjem fra en rigtig, rigtig hyggelig tur til Læsø. Der har jeg aldrig sådan været før, men det var pisse hyggeligt. Jeg tror lige hurtigt, at vi giver mine vipper en bukketur. Ej, den her var helt klistret, jeg må mine øjenvipper af. Jeg vil også vildt gerne lave en video omkring noget, der skete sidste år, som bare har fyldt i mit liv vildt, vildt meget. Indtil sådan her for nyligt, og det, på en eller anden måde gør det jo stadig, men det er noget, vi hører noget. Der indebærer Tinder. Så like videoen, hvis I vil høre den storytime om det. Så håber jeg inderligt, at personen, jeg snakker om i videoen, ikke kommer til at se den, fordi det bliver bare vildt akavet. Gjorde jeg bare ikke lige det der. Hvis det er, man stadig godt kan lide at følge med i, hvad jeg laver, og sådan, hvad jeg foretager mig, hvad folk kalder man det. Så kan I jo altid følge min Snapchat. Der ligger jeg nogle gange noget sjovt op. Nogle gange er det dybe citater, andre gange er det sådan noget videoer fra en fest, I don't know. Hvis I har nogle specifikke videoer, I gerne vil se, så skriv dem i kommentaren. Og hvis I kunne tænke jer den der Tinder storytime video ting, så giv videoen et like. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med. Og jeg håber, at I kunne bruge min mærkelige tankegang. Der er i hvert fald noget af det, der var sådan lidt, what the fuck, Pernille. Og så håber jeg egentlig, at vi snart ses igen. Fordi det var egentlig pisse fedt at filme lige nu. Ej, I skulle lige høre det der fucking grinerende spil. Altså det er et spil, ikke også? Det hedder Chicken. Hvis I vil have en watch on my iPhone video, så skriv det i kommentaren. Jeg har alle mulige mærkelige apps på min telefon, altså det er sådan, what the fuck. Kom nu! Jeg har ingen tålmodighed. Især ikke, når det kommer til apps på en telefon. Okay, så trykker man så classic, ikke også? Og så kommer der sådan dejlig, fantastisk musik. Så skal man sådan snakke, så går kyllingen, og så skal du skrige, så hopper den. Nå, okay, så døde jeg lidt. I må have det rigtig godt, og så ses vi snart lige om lidt igen. Er det ikke det, vi siger? Det gør vi.